Vi skal her hjem igen. Midt i den vestjyske natur her ved Kærgård Klitplantage blev der i 17 år dumpet enorme mængder forurenet spildevand fra medicinproduktionen på Grindstedværket. Nu, 45 år senere, siver der hvert år 70 ton giftigt materiale ud i Vesterhavet, blandt andet det kræftfremkaldende stof vinylklorid. Og det bliver betegnet som en af de største forureningssager nogensinde her i Danmark. Men nu er der måske håb. Handsker. Masser af handsker. Lars Bennesen og engangsudstyr gør klar til rengøring i dybden. Vi ved, at der er rigtig mange stoffer, og der kan være mange flere stoffer, end vi reelt ved. Så for at være helt sikre, så tager vi ingen risiko. Og så trækker vi den her rumdragt og tre lag handsker, friskluftforsyninger, der filtrerer luften, for at være helt sikre. Der er rigtig mange foreningsstoffer med, som er skadelige og giftige. Fra 1957 til 1973 kørte der lastbiler i pendulfart fra Grindstedværket til Plantagen. I alt blev der dumpet 300.000 ton giftigt materiale, blandt andet kviksølv, cyanid og opløsningsmidler. Affald fra produktion af lægemidler. Det er en typisk vandprøve udefra, fuldstændig uigennemsigtig. Sort og brun og grumset. Og sådan ser stort set alt vandet ud nu. Så det er udgangspunktet, vi skal behandle. Man kan faktisk bedre fornemme selve forsøgsområdet, hvis man lige kommer lidt op i højden. Fordi man kan se her, at det dækker hele det område, der hedder gruppe nummer 3. Den forurenede jord, den er for længst fjernet fra området. Men nedenunder, ja, der er der grundvandet, og det er også stærkt forurenet. Blandt andet er det kræftfremkaldende stof, vinylklorid. Og man ved, at der hvert år siver 70 ton forurening ud i Vesterhavet. Det er den forurening, det nye demonstrationsanlæg skal forsøge at få bugt med. Middel, biologi og mere kemi. Vi skal have nedbrudt den her meget kedelige og grimme forurening til harmløse stoffer, som netop CO2 og vand. Og hvor meget tror du på det? Det er jeg slet ikke et splitsekund i tvivl om, at det er det, der kommer til at ske. Simpelt forklaret, så består manøvren i, at man blander 1, 2, 3 forskellige kemiske stoffer. De bliver sendt ud via de her slanger, der løber her, ud til det forurenede område. Tilsammen så er den cocktail, når den bliver blandet med det forurenede grundvand, ja, så sker der nogle kemiske reaktioner, sådan at de giftige stoffer, de bliver simpelthen nedbrudt. Og når det har stået på et stykke tid, ja, så er der kun tre ting tilbage, og det er noget CO2 og noget vand og nogle enkelte salte. Aarhus Universitet er også med. Så nu står den faktisk og måler. De har udviklet en ny målemetode, der skal sikre den bedst mulige effekt. Vi kan danne nogle visuelle billeder, nogle billeder af undergrunden, hvor man kan se, om stoffer der er blevet fordelt, som det skal. Hvorfor er det så vigtigt? Det er vigtigt, fordi at det er en dyr operation at pumpe alt det her kemi ned i undergrunden. Og man vil gerne være sikker på, at det er blevet fordelt pænt, sådan at man kan sige, ja, opgaven blev løst, vi har fordelt det hele. Et vigtigt skridt i Kærgård Plantage, med perspektiver også for Grindsted by, hvor værket lå, der findes der også forurening i grundvandet. Når vi kigger på Grindsted, så genererer vi en viden herude omkring stofferne, omkring hvordan stofferne virker på de forskellige metoder, man nu kan behandle stofferne med. Og den viden, det vil virkelig være guld værd, når vi går videre til at finde en metode til oprensning i Grindsted. Alene oprydning på den her måde i Klitplantagen vil koste 100 millioner. Hvis man skal gøre noget inde i Grindsted, så vil det blive endnu dyrere. Hvem skal betale for det? Jamen det skal vi over have staten med på, og så er det i sidste ende skatteborgerne, der skal betale det. Regionen har ikke midler til, at vi kan løse den opgave alene, så vi skal have staten med ind over. Men det er jo i jeres region, at forureningen den er. Er det rimeligt, at hele Danmark skal betale for det? Ja, fordi det var Folketinget og regeringen på daværende tidspunkt, som var med til at give tilladelsen til det svineri, der blev lavet. Det knækker vi lige glas ind. Processen er i gang. Det er helt klart en tydelig rød farvning. Og kemien er god. Så skal det bare have tid til at lave det, nu skal lave dernede. Og forhåbentlig nedbryde alle forureningsstofferne. Hvis Region Syddanmark kan få penge fra staten til at gennemføre oprensningen, vil der stadig gå op til 25 år, før badeforbuddet ud for Kærgård Klitplantage kan blive ophævet.